debut for U19 og i Europa samme dag. Yes. Hvordan var det at spille kamp? Det var super fedt. Det de sidste 5 minutter, tror jeg, får. Men det er rigtig fedt at få lov til at komme ind på U19. Og så også i sådan en kulisse her. Sådan et stadion med britiske fans, der går rigtig meget op i sig, selvom det bare er ungdomsfodbold. Og du kommer ind til stillingen 2-1. Der er godt gang i kedlerne ude på tribunerne. Hvordan oplevede du det inde på banen? Jamen altså det sidste, jeg føler bare, vi skal have sejren hjem, så jeg gør bare det, jeg får besked på at komme ind og arbejde hårdt og jagte alle bolde, og så få sejren hjem. Gør det indtryk, at der er 1000 mennesker, havde du siddet og pisse? Nej, det gør faktisk mere indtryk, da man løber ud og varmer op, men så når man kommer ind på banen, så mister man fokus fra det, og så fokus på kampen. Hvordan var det at se første halvleg, hvor I kommer bagud inden pausen, uden for bænken? Det var lidt nederen, men altså, vi havde troen på, at vi kunne komme tilbage, og det gjorde vi også, så det var godt. Og så sidst, skal det fejres? Ja, det er blevet fejret lidt, men vi skal have fokus på næste runde nu, så det tror jeg ikke så meget.